Vi sidder og holdt en lille hyggelig fest, nyt vores udsigt, men der er åbenbart sket det, at Lars han har en tendens til at gå i seng. Sådan faktisk inden festen rigtig er begyndt. Så i dag der har vi så besluttet os for, at det er synd for Lars, at han skal gå glip af festen. Så vi rykker simpelthen festen ind i Lars' seng i stedet for. Og det er meget bedre. Fordi så kan Lars ligesom være med, uden at han behøver at... Han lige skulle have sin foster der. Han lige kunne slutte den. Den er der med sovemiddel i. Sovemiddelsfoster. Så Lars han begyndte at drikke foster, så faktisk, han fik nogle af dem i går. Og faktisk efter han fik dem, så gik det galt. Han får lige 1-3 stykker. Så har han drukket en kvart snaps og et enkelt Galliano shots, og så sniger han sig i seng. Og det er ikke noget med at snige sig i seng, Kim. Det er noget med at gå i seng, når tid er. Nå ja, så kan man bare sige, nu går jeg i seng, nu er det tid. Men det er gode kammerater, det er svært at lave Houdini i en lejlighed med 3 soveværelser. Men det er sgu ikke noget med at lave Houdini, det er noget med at lige være voksen nok til at sige, at nu har jeg fået nok af jer, og så går jeg lige og lægger mig lidt. Det er det, jeg gør. Det er sgu ikke noget med, at jeg har fået nok at drikke overhovedet. Du lyder faktisk heller ikke som en, der har fået noget at drikke. Nej. De der øjne, den skinner der heller ikke så meget. Det er fordi jeg har allergi. Ja. Havde det så godt? Og det kan også være sådan, det hænger sammen, Kim. Hvis det er sådan en undercover-video derhjemme, der kan han føle sig drikke sig selv om, men det er egentlig meget sjovt. Næste gang der er en involveret, så kan han få. Ej, jeg synes, han har klaret det meget. Det er da meget lækkert. Prøv at filme bare en trøje. Det gjorde jeg ikke, det der. Jo. Er det godt? Det er sådan mit kamera, så jeg kan slippe det der. Det tror du, vi skal ind og have det memory card i min computer? Ja, det tror jeg også, vi skal. Er du på meget? Nej, jeg kan ikke rigtig engang. Jeg er på mod. Kan I mærke her? Okay, kan du ikke høre, eller hvad? Nej, så bare du snøvler en smule. Du snakker i slow motion. Gider I egentlig ikke godt at få ud af min seng snart? Jeg kan godt nu af min nærme nu, der. Hvad har vi voldeligt, den lille? Nej, det gør jeg ikke. Jeg siger bare, I... Ej, lad være med at lave de der bensbredder, du. Nu stopper du. Der kommer ikke nogen, der sutter de bold til der. Gør du det? Nej, der kommer ikke nogen, der sutter dine bold. Nå.